Velkommen til Den Hytte med Gumbas. Du skal ud på en rejse, helt ind i sindet. Mærk kontaktfladen mellem vogn og lår. Nu er du bange, men vi skal helt ind i sindet. Nu er du bange, men vi skal helt ind af et hus. Her kan du hvile dig, så nu går du jo ind i det lille bondehus. Huset er svært, det er et svagt hus. Du kigger op og hører power-play. Det falder ned, knuser det knæ. Det falder ned, knuser det andet knæ. Din hofte der skriver, din hofte skriver ud. Du ligger på et gulv i knæ, knus din hofte skræd. Nu er du bange, men vi skal helt ind i sindet. For vi skal længere ind, ja vi skal længere ind. For vi skal helt ind i sindet. Mærk kontaktfladen mellem måge og kind. Nu er du bange, men vi skal helt ind i sindet. Nu er du bange, men vi skal helt ind af et hus. Her kan du hvile dig, så nu går du jo ind i det lille bondehus. Huset er svært, det er et svagt hus. Du kigger op og hører power-play. Det falder ned, knuser det knæ. Det falder ned, knuser det andet knæ. Din hofte skriver ud. Du ligger på et gulv i knæ, knus din hofte skræd. Det falder ned, knuser det knæ. Det falder ned, knuser det andet knæ. Din hofte skriver ud. Du ligger på et gulv i knæ, knus din hofte skræd. Nu kommer katten.